Hej og velkommen til Visirskihjelm. Det er noget af det, jeg virkelig har glædet mig til at snakke om her i dag, fordi det har vi solgt i en hel del år, og jeg tør godt kalde os Skandinaviens specialister på skihjelm med visir. Ikke mindst fordi jeg selv bruger briller, og jeg har prøvet hundredvis af skihjelm med visir, og synes virkelig, der er sket rigtig meget over årene. Det er helt klart fantastisk ved en skihjelm med visir, det er jo, at du har to produkter i et. Du har din brille, og du har din hjelm. Punkt 1, du har kun en ting at holde styr på, og selvom det måske virker som mange penge, at du er ude og give 1.000 eller 1.500 kroner for en hjelm med visir, så hvis du sammenligner med en løs skibrille, hvor du ender at give 300-400 kroner for de billigste basisbriller, og så tilføjer en hjelm til 500-600 kroner for de billigste, så er du allerede over 1.000 kroner. Så her der får du altså bare rigtig meget for pengene, og så kan det godt være, at du synes, du ligner en russisk astronaut, men det er altså et mega fedt produkt på mange måder. En af de ting, der er rigtig lækkert, specielt som brillebruger jo, er det her udsyn, du får. Du har ikke en skibrille med en kant, som lukker dit udsyn. Og skal du have en god skibrille som brillebruger, får du altså en kæmpe forrude, som du skal have ud over. Hvor her med visiret, der får du bare udsyn helt ud til kanten her. Og jeg kan se min lillefinger ud her, selvom de næsten er på siden af mit hoved. Det er helt forrygende. Så det synes jeg er mega fedt. Så er der selvfølgelig sikkerhedsaspektet med visir og skihjelm. De er selvfølgelig godkendt helt ligesom almindelige skihjelm. Og hvis vi lige skal lave et resumé på det, så findes der ligesom to godkendelser. Den europæiske CE-godkendelse, det skal en skihjelm, man sælger i Europa, opfylde. Det opfylder alle de hjelme, der bliver solgt på skisport eksempelvis. Derudover findes der en amerikansk eller nordamerikansk godkendelse, der hedder ASTM. ASTM-godkendelsen er pendanten til CE-godkendelsen. Det der er ved den, det er, at den er faktisk lidt skrappere end den europæiske godkendelse. Så hvis du finder en hjelm, der både er CE-godkendt og ASTM-godkendt, så får du en lidt sikrere hjelm. Men vi er altså nede i marginalerne. Jeg har taget et par hjelme med her på forskellige mærker, og det jeg godt kunne tænke mig at fortælle lidt om med de her tre hjelme, vi har her, det er linsetyperne. Fordi ligesom når du køber skibriller, så kan du også overveje lidt forskellighed her omkring, hvad skal du gøre linsemæssigt. Den første hjelm herovre, det er en standard linse, der sidder i. Ligesom når du er ude og købe skibriller, hvor du får nogle forskellige niveauer. Her sidder der en S2-linse i, som er en standard linse all-round, som du kan bruge. Så har du en uskiftelig linse. Super nem lige at tage her. Og så har du lige i dit lille cover her, en ny linse, du lige kan sætte på i stedet for. Og det fede ved den her er, at det er med magnet, så det er rigtig nemt. Det tager altså få sekunder lige at skifte linsen. Så her kan du have både linsen til rigtig dårlig vejr til høj sol og få helt perfekt udsyn. Den tredje linse, jeg har med her, det er en fotokromatisk linse. Det er de her linser, som skifter i farven. Det vil sige, at hvis der er rigtig meget lys, så bliver linsen i løbet af nogle sekunder, som regner med 20-30 sekunder, så bliver den mørkere og lukker mere lys ud. Og hvis du kommer ud i dårligt vejr, eller hvor der er mindre lys, jamen så åbner linsen igen stille og roligt op, 20-30 sekunder, og lukker mere lys ind, så du får helt perfekt udsyn. Fotokromatiske, udskiftelige og en standard linse. Fotokromatisk er jo helt genial. Den her, synes jeg også, med udskiftelig linse er vildt suveræn, og bare lige have linsen her i rygsækken. Det er samme princip, som du ser på skibriller, bare lige med en magnet, der skifter. Så har vi lidt afhængig af hårpragt, behov for ventilation. Det har også noget at gøre med, hvor aktiv vi er på ski. Så når du skal vælge din hjelm, så kig også lidt på ventilationen. Herovre på hjelmen her, har vi en ventilation, der sidder i toppen her. Lige nu der er der helt lukket, og så åbner vi og får hullerne frem i ventilationen heroppe. Det samme med kernhjelmen her. Også mulighed for ventilation her, der kan åbnes og lukkes. Og UV-hjelmen har der sidder nogle ventilationshuller her om i på bagsiden, men lidt mindre ventilation kan du se på den her. Men kig på den enkelte hjelm. Her var eksempelvis en med meget ventilation. Og det der er med visirskihjelmen, det kan godt være en idé lige at kigge på ventilationen, fordi hvis man har tendens til at være meget varme, så er det klart, så skal det væk fra hovedet, og du har i forvejen dine briller og en linse, der lukker ned. Så ventilation er lidt mere vigtig her, end det normalt er. Så er der justering og pasform.
Altså er man i tvivl om størrelse og så videre, så kommer vi lige tilbage til det. Men kig på justeringsmuligheden, for det er din måde at få hjelmen til at sidde perfekt på. Typisk har de forskellige hjelme en eller anden form for justeringssystem. Wheelet her, eller hjulet, er blevet rigtig populært hos rigtig mange. Her er det Salomons, hvor du simpelthen bare drejer, og så strammer den til i en elastik hele vejen rundt, som lukker mere eller mindre til omkring hovedet. Det giver jo mulighed for, at du kan få den til at sidde lige som det passer dig. Det findes i dag på næsten alle modellerne her. Her er det også helt samme princip. Så, og igen ser vi det her på Uvex. Det burde næsten være standard i alle hjelme i dag. Det er det ikke, men det er der i rigtig mange af dem, vi har valgt at have her. Fordi det synes jeg, det spiller helt vildt godt. Priser er så det næste issue. Som jeg var inde på lidt i introduktionen, så kan det godt lyde af mange penge at skal ud og give plus 1000 kroner for en skihjelm, men vi siger, jeg synes ikke, det er galt. Og jeg synes faktisk heller ikke, de hjelme, man rammer både 2 og 2.500 er et problem. Forstået på den måde, at er du ude og skal have en skibrille med fotokromatiske linser, eller skal du have en skibrille med uskiftelige linser, så er du i forvejen op at give omkring 1000 kroner for en god kvalitets skibrille. Så se det lidt på den måde, at du får to produkter i et, og så får du et super komfortabelt produkt. De koster fra omkring 1000 kroner, og så kan du altså finde hjelm helt op til ja, de helt, helt luksuriøse 3500, men i niveauet 2000, 1700 til 2000, finder du altså rigtig mange fede visirhjelme, hvor du har mange af de her lige features, der lige giver dem det ekstra løft. Og husk, det er noget, du kommer til at have på hele dagen jo. Altså det er dit grej, fra du stiger ind i liften, til du kører ind på afterski eller hjem i hytten senere på dagen. Størrelser. Hvordan finder vi den rigtige størrelse? Lad os lige repetere det, hvis du er i tvivl om den del. Jeg tager lige ham fætteren her. Hvis du har en studenterhue, så kan du tage den frem, fordi det er jo helt basic, som i sidste inden da du målte dit hoved til studenterhueuddelingen. Rundt om, hen over ørerne. Find din længde hele vejen rundt her. Du kan jo lige få en til at hjælpe. Her er længden. Ender på 59 her. Og så er det nemt. Kig på størrelsen. 59 på hjelmen. Og min erfaring er, det passer ret godt. Vil du prøve to forskellige størrelser, ligger du lige på grænsen og har udset dig lige præcis den helt perfekte hjelm, jamen så køb størrelsen plus og minus, altså køb to størrelser og bare smid den altså ene retur til os. Nu har du set en masse visirskihjelm her. Det her var sådan især voksne modeller. Tager man de små størrelser, kan de selvfølgelig også bruges til børn. Men der findes også deciderede børnemodeller. Jeg har en liggende hernede, ikke? Som kan sagtens se her, hjelmen er mindre simpelthen end voksenhjelmen, når man har den størrelsesmæssigt. Så og en lidt frisk farve, så barnet er nemmere at kende på pisten. Her var det Uvex, men igen, det er de mærker, du finder inde ved os, som jeg synes, der er værd at gå efter. Jeg har som sagt i introen prøvet næsten 100 forskellige visirhjelme. I starten var der altså noget skrammel imellem. I dag er det altså top lækre hjelme alle sammen. Så jeg vil virkelig sige, er du brillebruger, og har du lyst til at gøre dig selv en tjeneste i det skiløb, så køb en visirskihjelm. Er du ikke brillebruger, så har du altså et suverænt produkt her til at få en 2-i-1 løsning. Så det er skihjelm og skibrillerens svar på et amfibiekøretøj, det her. Så yes, god fornøjelse med det, og rigtig god skitur.